For 65 millioner år siden blev alt liv på jorden udsat for en katastrofe. I Danmark findes et verdenskendt geologisk sted, som giver et overbevisende bud på, hvad der skete. Stedet hedder Stevns Klint. På halvøen Stevns, 50 km syd for København, ser det ud, som om nogen har knækket et stykke af jorden. Pludselig er der et fald på 20 meter ned på stranden, hvor bølgerne slår ind mod den hvide klint. Den nederste del består af skrivekridt. Det stammer fra alger, som dryssede ned på havbunden, da Danmark var dækket af hav for over 65 millioner år siden. Det øverste af klinten består af bryozoikalk, som stammer fra skeletter af små mosdyr. Det mest interessante geologiske lag findes imidlertid inde imellem de to store lag af forskellig kalk. Her findes et få centimeter tykt lag af fiskeler. Lerets placering falder sammen med det tidspunkt, hvor over halvdelen af jordens dyre- og plantearter uddør. Igennem laboratorieprøver kan man fastslå, at leret indeholder store mængder af grundstoffet iridium. Et grundstof, som er yderst sjældent på jorden. Det har fået to amerikanske forskere til at konkludere, at årsagen til udslettelsen af så meget liv er, at jorden er blevet ramt af en kæmpe asteroide, som efter nedslaget på jorden virvlede så meget støv op, at solens stråler ikke kunne trænge ned på jorden. Ud fra de fossiler, man finder, kan man fastslå, hvilke arter, der overlevede massedøden, og hvilke, der ikke gjorde. Alt dette gør Stevns Klint til en enestående geologisk lokalitet, som man ikke kender til andre steder på jorden. To steder på klinten er der to gamle rustne ståldøre, der er hugget et enormt fæstningsværk ind i klinten. 1,6 km gange er boret ind i kalkstenen. Man har altså her en enestående mulighed for at se, hvordan klinten ser ud indeni. Og her kan man rigtig se, hvordan brede bånd af grå flint ligger i kalken. På den måde har undergrunden skabt den perfekte naturlige beskyttelse mod angreb udefra. Så klinten fortæller både en spændende historie om dengang jorden var ved at bukke under for 65 millioner år siden, og også om en tid for ganske nyligt, da truslen om jordens undergang var en del af alles hverdag.